level cable to go in. Når det er regnvejr, så er det rigtig vigtigt, at man kommer helt ind. Du kan ikke køre go-kart-linjen, når der ikke... Det er kun fordi, at der er gummi, sådan noget. Du kan ikke køre go-kart-linjen i de her biler. De skrider bare.
body engang. Hvad? Var der olie? Var der olie der? Det ved jeg ikke. Minutter af. Ja. Fuck, det er vildt. Ja, det er det. Den første del.